Han sover alt dygtig. Nu har vi spillet vundet. Men vi havde nær selv blevet mest narret, til han havde i sinde at tyrannisere over os, hvorudover vi enten måtte have fordavet historien, eller lavet den ile medhandle af den grove bonde. Af hvis opførsel man kan lære, hvor tyrannisk og hovmodig slige folk bliver, der er skånet af en hast kommer til stor ære og værdighed. Jeg havde nær en ulyksalig tid påtaget mig en sekretærs person, havde han lavet mig pryle, så havde der blevet en forstyrret historie, der havde underkastet mig ikke mindre folks relierer end bunden. Det er bedst, vi lavede ham sove endnu lide, før ind ham i skillende bundeklæder igen. Herre, han sover alt som en sten. Se her, jeg kan slå på ham, han føler det ikke. Før ham derud og fuldender komedien. Hej, sekretær, kammertjener, lakajer, nok et glas kanal i sæk. Hvor længe var Abraham i paradis? Nu kender jeg, men desværre alting igen. Min seng, min trøje, min gamle handrejhat, mig selv. Det er andet, Jeppe, end at drikke kanalisæk af forgyldte glas. At se til bords med lakajer og sekretærer bag sin stol. Det gode var desværre aldrig længe. Ak, at jeg, som var en sådan nådig herre for stakkels tid siden, skal se mig selv i så slet tilstand. Min prægtige seng forvandlet til en møding. Min guttens stykkes hue til en gammel handrejhat. Min lakajer til svin, og mig selv fra en stor og nådig herre forvandlet til en ussel bonde igen. Jeg menede, når jeg vågnede op igen, at finde mine fingre besat med guldringen, med de ære reverente tal beseglet med anden. Jeg mente at fodre mine betjente med til regnskab, men nu må jeg selv lave min ryg til, når jeg kommer hjem og skal gøre regnskab for mit forhold. Jeg tænkte, da jeg vågnede, at gribe efter et glas kanalisæk, men fik med tugt at sige en lort i hånden. Ak, Jeppe. Den bolig ude i paradis var kun kort, og din glæde fik hast i enden. Men hvem ved, om det samme ikke kan vederfare mig, hvis jeg lægger mig til at hvile nok en gang. Ak, gid det ville hænde mig. Ak, gid jeg kunne komme der igen.